Så jeg starter lige med en kort redegørelse af Faradays induktionslov, som vi ser her. Når man bevæger en leder i et magnetfelt, så lederen skærer feltlinjerne, opstår der den her spændingsforskel mellem endepunkterne af lederen. Og det er så det, man får her, den inducerede spændingsforskel, hvilket så er den magnetiske flux heroppe i tælleren, divideret med tid. Og den magnetiske flux er et mål for den magnetiske feltstyrke i et areal, hvilket man kan se her, arealet gange den magnetiske feltstyrke. Og hvis det så er, at der er nogle vendinger, så ganger man også bare det på. Men hvis det så er, at den magnetiske flux ændrer sig lidt for hurtigt, må vi altså skifte differenskvotienterne, du vil se deltaerne her, ud med differentialkvotienterne, hvor vi skriver d i stedet for. Og selvfølgelig fordi, at den inducerede spændingsforskel er en spændingsstyrke, så er SI-enheden volt. Går vi ind på simuleringen her. Yes, og starter med at sætte kryds ved feltlinjen og tager den her. Så tager vi at placere den her lidt i midten her. Og når der er spolen, den ligger stille inde i spolen, eller når magneten ligger stille inde i spolen, så sker der ikke noget. Men hvis der vi skifter polerne, så sker der noget meget kraftigt, at pæren lyser rigtig kraftigt i et meget kort stykke tid. Og det sker altså fordi, at den her magnetiske flux, den kortvarigt ændres. Og man kan se på Faradays lov, at hvis den magnetiske flux ændres, vil der komme en spænding ud af det. Og denne inducerede spænding er så også grunden til, at pæren den lyser. Og så prøver vi lige at flytte magneten ud af spolen. Ser vi her. Så lyser den igen. Og pæren lyser altså, når man bevæger magneten på grund af denne formel, som vi ser her. Yes. Og man kan så af formen se, at der bliver dannet den her inducerede spændingsforskel, når man har en leder med længden L, magnetfeltet B, og man så bevæger den med hastigheden V. Det vil sige, altså hvis lederen ligger stille, vil den inducerede spændingsforskel være 0, men så snart den bevæger sig, vil der blive induceret en spændingsforskel. Yes, og så skal vi prøve at flytte magneten ud af spolen, og så forklare, hvad der sker med luxen af induceret spænding. Yes, prøv ikke at se igen. Det sker igen nu. Og først lige, så det er ikke lige meget, hvordan magneten vender. Hvis sydpolen er først til at træde ind i spolen, men den inducerede spændingsforskel bliver negativ, og så omvendt, hvis det var nordpolen. Og når magneten bevæges ind i spolen, så sker der en ændring i et magnetiske flux, hvilket altså så er det, der resulterer i, at der bliver induceret en spændingsforskel, så pæren lyser. Og så prøver vi nu med 2 spoler, og så se hvad der sker. Her igen, der er ikke nogen forskel, den lyser kraftigt, når man kommer der, men her, så lyser den ikke lige så kraftigt. Og uanset hvad man prøver, hvor hurtigt eller langsomt man bevæger den, kommer den aldrig til at kunne lyse lige så kraftigt, som heroppe. Så den store spole inducerer altså en større spændingsforskel, i det den har flere vindinger, hvilket man kan se her. Begge spoler reagerer altså ved at inducere en spændingsforskel, som resulterer i, at pæren lyser, men den store spole gør det bare dobbelt så kraftigt, i det den har dobbelt så mange vindinger.